jeg skal til at vaske gulvet. Og der ligger lidt afføring nede på gulvet, som jeg lige først skal have væk. Så derfor så tager jeg lige noget papir og tørrer. Så man ikke lige kan se, at det har været der. Så smider jeg det ud. Og så tager jeg lige noget sprit og putter på stedet, hvor det har været. Sådan her. Og så tager jeg lige gulvet. Sådan her. Og så tager jeg gulvmoppen. Presser, så der ikke kommer alt for meget vand ud. Og så starter jeg ellers med at vaske i sådan en S-form. Så jeg er sikker på, at jeg får det hele med. Sådan der. Det er der i.